kvalifikation af løb 24, heat nummer 1 af bane nummer 4. Der var 20 start på tredje skifte, en tid på minus 1300. De første 50 meter tilbagelagt her i heat nummer 2. Det er med. Emilie Sigmejle i spidsen på bane nummer 7. Fortsat her med 100 meter. Vejle, der sender Stine Ollesen ud på 50 meter butterfly. Det er nok også, hvad jeg sat hende til. Hvis jeg skulle stille holdet på Vejle. Hvis vi ligger i 25-11 på sådan en 50 meter butterfly. Det betyder, at det er 6 sekunder foran. 5 sekunder foran Sigma, og Sigma igen på tredjepladsen. Sidste tur er Emilie Sigmejle. Sikrer sig til elitsejren og slår ind med 1.54.49. Foran Sigma.